Hos Jens Dalsgaard udfører vi mange forskellige entreprenøropgaver. For uden lokale traditionelle entreprenøropgaver og vognmandskørsel, har vi også specialiseret os i no-dig-renovering af kloakker, som er fremtidens renovering af kloaksystemer. Desuden tilbyder vi også coating af kloakbrønde og olieudskillere. Ønsker du at vide mere om vores virksomhed eller vores ydelser, så ring på telefonnummer 97 54 53 59 eller besøg vores hjemmeside på www.jensdalsgaard.dk.